Det her billede, det er et kunstnerportræt, hvor kunstneren kigger sådan. Han er malet indenfor i mørke, og han kigger på et landskab der udenfor. Og jeg opfatter det som en reference til, hvad der foregår op i hans hoved. Det der landskab, der foregår. For det er ligesom om, der er to billeder i et billede. Han ligner måske mere sådan en mynd, eller ikke en myndig person, men sådan en autoritet, snarere end en maler, synes jeg. Han ser meget sådan mere præsteagtig ud end en maler. At der er ligesom to lag i billedet, inde og ude, har jeg sådan tænkt over, om det er sådan en kontrast mellem det at være inde, det er sådan lidt det døde, og det at være ude, det er sådan det levende. Og jeg ved ikke, om kunstneren i det her portrætterer sig selv som om, at han ligesom er bare en, der prøver på at male virkeligheden, hvor virkeligheden faktisk findes udenfor.